Alex, velkommen tilbage til vores Nature's Beauty modpack her. Jeg har lavet en hel masse imellem sidste afsnit og så i dag. Og jeg har også dummet mig gevaldigt, men jeg føler mig ikke helt så dum, fordi der er heller ikke nogen af jer, der har fanget det. Så jeg har minet hernede, som I kan se. Jeg har gravet en hel masse ud i håb om at selvfølgelig få ressourcer, men også til at få slimes til at spawne. Så der er en lille gut derovre nu. Og jeg troede, at de ikke ville spawne. Jeg kunne ikke få dem til at spawne i... Swamp Biome. Men jeg kunne heller ikke få dem til at spawne hernede, ligegyldigt hvor meget jeg gravede ud. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad der gik galt. Så i dag, der slog jeg så min verden op i sådan en slime chunk finder. Og så fandt jeg et helt bestemt sted, hvor jeg vidste, der var slime chunks. Så tager det her. Fordi det får vi brug for. Sådan. Og så valgte jeg et område herovre, hvor der var 6 chunks, og ud af 4 af de 6 chunks er slime chunks. Og de ligger derovre i det hjørne derovre, som I kan se. Jeg synes, jeg så en slime mere eller andet sted. Nu har vi 3 slime balls, det er godt. Jeg ved ikke, om I kan regne ud, hvad problemet var, men det er snart, de fjernede min megatorch. Så begyndte de at spawne derovre. Så dog. Det var bare mig, der dummede mig helt vildt. Men jeg har simpelthen markeret her. Her er borderen F3G. Så kan vi se her, hvor de her forskellige bordergrænser de går. Den går faktisk en længere over, men det gør ikke noget. Og så har jeg så markeret 2x3 chunks ud her. I kan se, nu er vi inde i chunk 2. Og så er chunk 3 her. Og så herover er der også en chunk. Og 4 af de her 6 chunks her, de er slime chunks. Så der skal der spawn slimes i. Og jeg stod hernede i lang tid og ventede. Hvis jeg står herovre ved min stige, som jeg viste jer for et par afsnit siden, hvor du har adgang til himlen, så kan du se lige så langt hernede, som du kan op på overfladen. Og jeg kunne ikke forstå, at nogle af alle de her chunks her, de ikke var slime chunks. Det gav ikke nogen mening for mig. Men det er der også, fordi vi så, at der var en slime, der spawnede derovre. Og der burde også spawne nogle derovre. Så jeg tror lige, jeg vil bruge lidt tid på at være AFK hernede. Jeg kan lige vise jer i mellemtiden, det var den forkerte taske. I mellemtiden har jeg været ude på eventyr. Jeg har lavet en masse af de her iron chest transporters til, når vi skal flytte. Men så har jeg også været ude og hente nogle flere spawner, så vi har cave spider, zombie skeleton, cave spider, bla bla. I ser hele vejen herhen. Og der er mere cave spiders. Det er flest zombie og cave spider spawners, jeg har fundet. Og jeg har ikke samlet så mange af de der cave spiders op, fordi jeg ved ikke, hvor meget string jeg i virkeligheden har brug for. Var der en, der spawnede derovre? Eller? Nej, det er det der grønne noget. Er der noget deroppe? Det er også bare noget andet grønt. Men jeg tror, jeg vil bruge lidt tid hernede og se, om jeg kan få de her gutter her til at spawne. Og så kommer jeg tilbage, når jeg har lidt slime, så vi kan komme videre. Det, vi skal bruge slime til, det er selvfølgelig på et tidspunkt, så skal vi i gang med at lave sticky pistons og sådan noget. Men det, der er vigtigt, det er det her packing tape. Og der skal papir og slime, og det kan du så putte rundt om en storage drawer, og så kan du flytte den med indhold bevaret. Så det er det, vi bruger slimes til. Og så er det også godt at få opklaret, hvorfor at der ikke kom slimes, når jeg minede hernede. Og det er simpelthen, fordi det var mig, der var en hat. Og jeg havde den her sat op, min megatort. Så det gjorde selvfølgelig, at der aldrig spawnede noget af min base, men der spawnede aldrig noget hernede heller. Så, yes. Altså, hvad? Se nu. Det virker. Så nu virker det. Se, nu har jeg looting 3 på det her svær. Jeg kan også lige vise jer nogle andre ting, faktisk. Men så lige har jeg her, inden jeg smutter inden det næste klip, det er, at jeg har lavet, jeg har forbedret mit udstyr, og jeg har forbedret mit armor, så jeg har simpelthen skiftet til diamond armor. Det eneste, der mangler på dem her, det er mending, så I kan selv lige prøve at pause, hvis I vil se, hvad jeg har på. Specielt støvlerne var vigtigt for mig at få depth rider og feather falling på, selvfølgelig. Jeg synes, det er sådan slime mere herovre, gør jeg ikke det? Det er træls, man ikke kan se så langt hernede. Det er det her fog. Det blev fjernet igen senere hen. Jeg ved ikke, hvorfor det er i den her modpack her, men jeg tror ikke, det er sådan i vanilla Minecraft. Men nu har vi i hvert fald adgang til slimes. Det er super fedt, det her jeg ventet på i lang tid. Og så er det bare, fordi jeg selv var en tumpe og ikke kunne finde ud af, og den der torch der, den stod og ødelagde det hele for mig. Dog, sådan er det nogle gange. Du kan være nok så smart, og så kan du dumme dig nok så meget. Yes, jeg er tilbage. Lige om lidt. Okay, så har jeg fået fat i lidt slime balls her. Så jeg tænker, at vi skal have pakket basen ned nu. Lad os se, vi kan starte med at tage de her jern, det man nemmer her. Og så kan vi begynde at samle nogle kister op. Lad os se, den der, det er den, vi skal opbevare det i. Den der, den skal vi gemme væk for nu. Så hvis vi tager nogle af de kister, vi ved, vi bare skal have med. Jeg har en herinde.
hvor jeg har min mad i og sådan noget. Så den kan jeg lige samle op. Så putter vi den herinde i. Så ved jeg ikke, om vi skal tage den der, og så putte den nedenunder for ligesom at signalere, at det der, det er madkassen. Jeg tror, det er en god måde at gøre det på. Vi skal have den her med, selvfølgelig. Har jeg noget med Silk Touch på? Vi har den her. Er der ikke noget med, at jeg kan lave en Silk Touch? Så kan jeg putte det på en økse. Silk Touch, det var en diamant, hvis jeg husker korrekt. Så vi skal have en diamant og en bog og noget lapis. Så jeg tror nok, det var sådan, det var. Silk Touch, yes, sådan. Hvad har den her nu? Den har Fortune. Nå, det kan jeg ikke. Okay, det kan være, jeg skal lave en almindelig økse. Så gør vi det. Jeg har heldigvis masser af diamanter nu, fordi jeg har simpelthen... Alt det der nede, jeg har minet ud, har gjort, at jeg har rigtig mange ressourcer nu, så det er rigtig fedt. Så vi prøver lige at smide det her på, og så smider vi bare lige Silk Touch på den. Så det var ikke den der. Det er der, man skal gøre det. Sådan der. Og så kan vi lige... Hvad er det her? Det er den her. Jeg smider bare tingene her ind, som er min base, hvis man kan sige det sådan. Så kan vi lige tage dem her med, fordi dem skal vi selvfølgelig bruge det nye sted, vi flytter hen. Og mange tak for alle jeres positive kommentarer, og at I gider at følge med og sådan noget. Det er jeg rigtig glad for. Vi tager også lige dem her med. For eksempel bare jern, så hvad er der den der? Ikke noget i den. Så lad os bare samle den op. Vi kan putte ting i den. Sådan. Og de her, det her, det behøves vi heller ikke tage med. Lad os se, hvad noget af det her, vi ikke gider have. Vi gider ikke have det der, det der, det der. Okay. Så kan vi putte det her i lommen, og den der kan vi bruge. Havde jeg ikke samlet dernede? Sådan. Så har vi... den der kan vi putte der ind i, sammen med lapis og dem der. Det her, det er min goodies chest, hvis man kan sige det sådan. Er den her færdig? Den er næsten færdig. Prøv at vente, vi kan lige sætte den til at skynde sig lidt mere. Sådan. Og så vil jeg tage dem her med også. Den her, den er også tom, og den der hopper der. Og min pulvers her, så får vi også alle de her ting. Og det er sådan set bare det, jeg vil gøre nu. Jeg vil bare gå og rydde op her. Så jeg tror ikke, jeg skal vise jer det hele. Den her, den er stadig i gang. Den der, den har lidt mad og lidt kul. Det er ligegyldigt. Den der kan få lov til at blive færdig. Vi skal i hvert fald have den her med. Og vi skal have nogen af dem her med. Så vi har cobblestone og smoothstone. Skal vi ikke bare tage en af med at være? Så det her, det er jo smoothstone. Lad os lige tage de her væk. Dem her. Så det der, det var smoothstone, og det der, det var cobblestone. Så vi putter en cobblestone nedenunder der. Og så kan vi lige tage en smoothstone og putte nedenunder den der. Okay. Så kan vi lige tage en sengen, den behøver jeg ikke tage med. Det her skal jeg have med. Jeg kan putte alt det her over i en... jeg kan vise noget, man kan gøre faktisk. Hvis nu tager en kiste her. Sådan. Og så vil tage noget jern. Sådan her. Er det ikke sådan, eller så er det bare træ, jeg skal have. Jeg tror faktisk bare, det er træ. Ja, sådan her. Nu skal jeg prøve at vise jer. Fordi man kan nemlig, hvis jeg vil lave en iron kiste, så kan jeg gøre sådan her. Så får vi en iron chest. Men hvis du har en iron chest i forvejen, så kan du bare putte en stykke træ i midten. Så kan du opgradere fra wood chest til iron chest. Og det vil så sige, at jeg kan tage de her, og de stakker ikke. Og så kan jeg putte den derpå. Og derpå. Og nu har den så delt det, der var i dem der, så kan jeg samle dem op. Dem der, den lader jeg bare stå. Det her, det er også ligegyldigt. Jeg tager selvfølgelig dem her med. Min marketplace og... hvad hedder det? Og de her ting her. Hvad med den der? Den er tom, den er ligegyldig. Vi skal have den her, der laver hammer. Jeg føler, at jeg har lavet en masse hammer. Men det har jeg nok set i min kiste og sådan noget. Så jeg tror lige, jeg samler de sidste ting op. Og så er jeg tilbage, når jeg ligesom har fået op i det her område. Jeg glemte jo helt at vise det her, vi har ventet al den her tid på, eller jeg har brugt på tid på at lave. Og det er de her, det her packing tape. Så hvis vi gør sådan her, så får vi noget, der hedder packing tape. Og det kan jeg så shift højreklik på dem her, og så kan jeg samle dem op med en økse. Sådan. Boop. Og så skal de ikke blive, er det ikke nødvendigt for dem at blive puttet ind i en transporter. Og så kan vi bare putte dem her ind, så kan vi tage dem med alligevel. Nu kunne jeg også bare tage det hele i de der, i de der transporters, men jeg tænkte, det her, det var en fin idé. Jeg skal også lige derop og hente de der spawners, der er deroppe. Så, yes, jeg gør lige det sidste. Nej. Der. Hvorfor kan jeg ikke samle dem op? Jeg sætter dem igen. Nej, jeg kan ikke se, hvad for nogle af dem. Okay.
Det er mig, der er en hat. Hvad for en af dem har? Det har den der ikke. Ah, sådan. Okay. Godt, så lad os komme ud igen. Så fik jeg samlet alle dem her op i hvert fald. Alle de her spawner her. Nu mangler jeg en blok. Jeg ved ikke, hvordan den blev af. Her. Ind med alle de der spawner. Sådan. Og så kan vi putte det der tilbage. Ho. 1, 2, 3, 4. Nå, så gør jeg det bare sådan her. Jeg ved ikke, hvordan med jer, men jeg skal altid have mine ting i den samme rækkefølge, så jeg ved, hvorhen tingene er og sådan noget. Så jeg tror, det var det. Jeg har også husket den spawner, der var herude. Derude, der var en spawner. Den har jeg også taget. Der er nogen, der spawnede og faldt ned. Det er fint. Havde jeg taget den? Jeg har taget madkassen derinde. Okay. Og den her, den er næsten tom. Okay, den tager vi bare. Sådan. Så kan jeg smide tingene her. Så samler jeg dem her op. Og så løber vi op til det nye sted, vi skal bo. Lad os prøve at se, om jeg kan se det her. Jeg har også været ude og kigge mig meget mere omkring. Jeg har fundet en dungeon med spawners der. Det var det Giant Skull, vi fandt for et stykke tid siden. Der er flere dungeons med spawners der. Den der Aztec pyramide skal vi kigge på. En village og nogle underground spawners, det kiggede vi på sidste gang. Og underligt slot, og så hernede den mansion, vi skal flytte ned til. Så jeg har været ude og kigge mig omkring, og har fundet alle de her spawners. Så jeg skal bare lige have det sidste her puttet i lommerne, og så kan vi komme afsted. Det var vist det. Nu har jeg fået puttet det hele her ind. Så må jeg hellere tage den her med igen. Jeg stillede den her, mens jeg gik og ryddede op, fordi jeg ville ikke have, at jeg skulle miste den. Og så, hvis der er noget her, vi kommer virkelig til at mangle, så må vi komme tilbage. Men jeg tror ikke rigtigt, der er noget. Jeg tror, jeg har fået det mest af det samlet op. Så skal vi bare nordpå. Sugarcane. Jeg tror lige, jeg høster bare lige det værste her. Så kan vi sætte en farm op dernede. Bare lige tage en stak med, eller et eller andet. Hvad har jeg? Jeg har ikke en stak endnu. Sådan. Er det en stak? Yes, godt. Så lad os komme afsted. Og der er ikke så langt derned. Er det her den rigtige vej? Yep. Godt. Jeg løber bare derned, og så ses vi, når jeg kommer derned. Så kan vi lige rydde den nederste etage af den der mansion, og så måske begynde at stille nogle af tingene op, eller andet. Det ved jeg ikke endnu. Men det er i hvert fald godt at have en flyttet dag her. Det har jeg set frem til et stykke tid. Vi skal også have lavet en ny mobspawner, en ny XP-farm, tingeling. Og jeg har et design i tankerne, som jeg tror kommer til at virke, og så som kommer til at kunne bruge en hel etage af den der mansion der, så måske vi skal lave den på anden etage. Det ved jeg ikke endnu, det finder vi ud af. Men jeg vil løbe derned, og så ses vi, når jeg kommer frem. Hvor langt er vi? Ja, vi er kommet derfra dertil. Prøv lige at se her. Jeg har set det her et par gange før, men jeg har ikke nået at optage det. Hvis det er nat, og jeg tror, jeg kigger mod nord. Jeg kigger mod vest og nord. Ja, så det der, det er nordlys, som det ser ud i det her spil. Og det ser fantastisk flot ud, synes jeg. Jeg vil lige vise jer det. Jeg er på vej stadigvæk ned over her. Jeg er kommet hernede til nu. Og så så jeg det her tårn. Jeg tror ikke, det er tårn, jeg har tjekket før. Så jeg løb bare lige op i det for at kigge, om der var noget heroppe. Det er der selvfølgelig ikke. Men prøv lige at se det der. Det ser da fedt ud, gør det ikke? Jeg synes i hvert fald, det ser rigtig cool ud. Undervejs kan jeg lige så godt lige samle nogle af dem her op. Hallo, du der. Nej, lad være. Quick. Sådan. Enderpearls. Jeg synes, der var en mere. Hvor blev han af? Så jeg ikke en mere. Han er nok tilbetaget væk, hvis han gik ind i vandet. Fordi han er lidt en clown. Nå, hvor er vi henne? Og vi er der næsten. Det skulle være lige herovre på den anden side af bakken. Det er lige før, vi kan se det op på det lille kort nu. Det er nok lige herovre. Yay! Så er vi snart hjemme. Okay. Kom så. Hej, lille dyr. Og hvad er du? Det kan jeg ikke se. Du er en animania. Jeg ved ikke, hvad det er. Tada! Den er derovre. Fedt, fedt, fedt. Okay. Nej, like spike. No. Okay, godt. Puha. Så er vi herindelig. Jeg gik selvfølgelig den forkerte vej rundt om bygningen, så jeg skulle hele vejen rundt om den. Men vi er her endelig. I vores kommende hjem. Kravle op ind her. Og jeg tror, det første, jeg vil gøre, det er her om bag ved trappen. Så vil jeg lige tage... Er det den her? Det var ikke den, selvfølgelig. To valgmuligheder. Den er der. Okay. Først, jeg vil gøre, det er, at jeg vil stille den her.
Bare sådan, så hvis der, så der ikke spawner en masse ting herinde, mens vi er her og render rundt og bygger og sådan noget. Så lad os lige prøve at tage et hurtigt kig på den her etage. Der er en mere af de der gutter. Det kan være, at jeg har de her. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at redde en af dem. Og gemme en af dem til et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Der er en. Okay, nu har jeg diamond armor på, så han burde ikke gøre helt så meget skade. Så hvis nu går op her. Okay, der er to af dem. Gå lige væk. Okay, der burde ikke... den forkerte vej. Nej. Jeg skal have fred et eller andet sted. Kan I komme herud? Længe leve. Fader forlæng. Ja, jeg kan godt se dig der. Se om der er en bag ved mig. Det var der ikke. Okay. Der var lige lidt panik på stedet der. Lad os lige se. Jeg skal have nogle blokke, så hvis vi lige tager nogle blokke her fra det her træ. Så er en lille lagspike, mens alle bladene lige forsvinder. Så er der nemlig flere af dem. Vi kan bare lave dem om til dem her. Sådan. Og så lad os lige hele op. Og så se, om vi kan komme op. Nu står han deroppe, den bølle. Kan man skyde ham? Ka-chunk. Okay, fik den ene af dem. Der er en mere der. Okay. Kan du komme herover, ven? Og så... hvordan gør vi det her? Sådan. Aha! Okay, så har vi i hvert fald fanget en af dem derinde. Han skal selvfølgelig have den name tag. Godt. Jeg kan ikke huske, om jeg har name tags på mig et eller andet sted. En af de her. Lad os se. Det er stadigvæk ikke den der. Okay, jeg tror, jeg vil stille nogle af de her ting op nu her med det samme. Han kan stå derovre imens. Lad os se. Hvis vi nu tager mit inventory og være rød her. Lad os tage en kiste ud. Og bare lige tømme vores inventory midlertidigt. Jeg skal ikke bruge alt det her lige nu. Lad os sætte den der tilbage. Og den der tilbage. Okay. Resten skal vi ikke bruge lige nu. Jeg kan bare lige stille de andre herover også. Og så vi tager... lad os se. Det der, det blokke. Den der. Så hvis vi stiller den... Der. Det var ligesom, jeg havde den før. Fordi det er nemlig den, der er de her ting i. Der er et name tag der. Glemmerne. Så skal vi have nogle af dem her. 1, 2, 3. Okay. Og nogle af dem her. Og så skal vi lige lave et crafting table. Håber ikke, de andre kommer og spiser mig, mens jeg er i gang med det her. Sådan. Så skal vi lave en af dem her. Den kan vi stille der. Og så skal vi kalde ham... Johnny. Var det ikke sådan? Jeg tror, man skal kalde ham Johnny. J-H-N-Y. Jeg tror nok, det er sådan, man gør. Og så vi går herover og putter den på. På Johnny her. Kan vi se ham derinde? Prøv lige vent. Kan vi tage den der væk? Og... Sådan. Så kan han ikke hoppe. Okay, lad os komme derop, så vi kan se, hvad vi laver. Tag lige den der væk midlertidigt. Sådan. Og... Sådan. Johnny, nu burde han ikke despawn. Og så kan han få lov til at stå derinde. Han vil lige tage den der væk igen. Og lægge den der ned. Bare så de ikke forsvinder. Sådan. Undskyld mig. Godt. Skal vi se, om vi kan finde... Jeg tror, vi skal se, om vi kan fange en mere. Det vil måske være meget godt. Hvad gjorde vi af dem der? Her. Sådan. Og hvad kan vi få med her tilbage, hvis der var en mere et eller andet sted? Hvis der var en mere her. Hvad er du? Du er også en Johnny. Okay. Kan vi gøre det samme igen? Kan du komme herover, ven? Sådan. Godt. Så kan vi lige hente et... Sådan. Nu har jeg to, så tror jeg ikke, jeg gider at gemme flere. Sådan. Og han skal også hedde Johnny.
De er ikke nemme at flytte dem her, fordi de gør rigtig meget skade, som I nok så. Sådan, kom du til at hedde John? Du hedder også Johnny, godt. Sådan. Jeg lægger bare lige den der. Sådan, så ved vi, hvor den er henne. Så skal resten af dem sådan set bare dø. Og det er godt, jeg har min gode buerpil her. Hvad var der herinde? Fik vi overhovedet kigget? Der var ikke... der er masser af saplings i hvert fald. Hold da op, der er mange saplings. Hvad er der i den her kiste? Flere saplings. Dark oak. Det er godt. De er... de kan godt være lidt trælse og skaffe. De falder ikke så meget, når man fælder træerne og sådan noget. Nu har vi den her økse her, der fælder et helt træ ad gangen, og og vi har fast leaf decay, så det burde ikke være et stort problem. Hvad har vi herinde? Jeg ved ikke, hvad det her det er. Hvad det her det er for en rum. Pyt med det. Sådan. Hvad har vi herinde? Der er flere af de her saplings. Hvorfor er der stier herinde, tror jeg? Der er sikkert flere saplings i den her. Yep. Glimrende. Der er vejen op til anden sal. Og en eller anden form for farm her. Cool. Og hvad har vi heroppe? Nice. Så der er simpelthen... der er nogen, der har lavet farmen til os i forvejen. Det var da cool. Og herinde, det var stien op, tror jeg. Jeg lyser bare lige op. Hvad er der her? Der var simpelthen en name tag og en diamond chestplate. Og nogle seats og sådan rigtig nice. Herinde er der ikke noget. Jeg tror, det der er vejen op. Er der noget deroppe? Nej. Der er en, der mindede mig om, at man løber også hurtigt på trapper. Det er ikke kun på stier, det er også på trapper. Det er rigtigt nok, det kan jeg godt se nu. Det har jeg bare ikke lige lagt mærke til før. Så. Wow, hej. Lad os se. 10, 20. Okay. Og han smider sin økse stort set hver gang, så det er godt nok. Okay, lad os spise en bøf. Se om der er flere af dem derinde. Her er trappen opsættet til. Nej, det er en mere af de her. En diamond hoe. Okay. Jeg stod ikke lige og manglede en, men det er måske meget cool. Hvad har vi herovre? Det kan være den eneste vej op. Det er der, hvor... derhenne ved indgangen, der var den der store trappe op. Det kan være, det er den eneste vej op. Så det var i hvert fald den her side af bygningen. Vi har været derinde og derinde. Yes. Okay. Og der har vi også været inde. Der er lidt mørkt her. Nu burde det ikke være noget problem. Det er den trappe her, jeg mener. Det burde ikke være noget problem nu, fordi jeg har sat min den der fakkel ned. Den der super torch, der gør, at der ikke er noget, der kan spawne. Så lad os håbe, at den virker. Så det er ikke så vigtigt med det her lys her, men det er bare... Det er den måde, jeg spiller på. Jeg kan godt lide at lyse tingene op efterhånden, som jeg kommer rundt. Og så skal man se, hvor man har været henne. Hvad er det her for en rum? Mystisk rum. Hvad er det her? Ej, jeg har ingen anelse. Tjekket vi herinde. Ja, der var det der. Okay. Og herover har vi en zombie. Væk med dig. Det er godt lige at få støvet dig. Der er en mere af de der. Farvel, Johnny. Det her, det er en stor uldstatue. Jeg ser, det er en statue af en villager, eller en illager. Det er nok en illager, fordi det ser ud som om, han har den der scepter, den der, han bruger til at kaste spells med. Og det regner, at de hedder illagers. Tror jeg, der er noget inde i ham? Nej, han er solid hele vejen igennem, ser det ud til. Okay. Lad os se, hvad vi har herovre. Hvad er det herinde? Endnu et rum med træer. Okay. Vi kan bare, altså vi behøver ikke flå det hele ned fra starten af. Vi kan bare se, hvad vi har. Hej. Jeg så dig ikke. Sniger. Og din bror herovre. Sådan. Hvad er det her? Det er bare vand. Meget mystisk. Lad os lige lave nogle flere af dem her. Sådan. Lad os se,
se, hvad vi har herover. En mere af dem her. Okay. Okay, det var så ikke så godt, det der var deri. Så er der ikke... det var den vej, vi kom fra. Jeg blev lige vendt rundt. Der har ikke været nogen rum med de der spellcasters her på den her etage. Det kan være, det kun er på de øverste etager. Hvad er det her? Det er ligesom et fængsel eller sådan noget. Okay. Cool. Er der noget i nogen af cellerne? Nå, der. Hvad skal det her forestille? Toilet eller en vask? Og så nogle senge eller et eller andet? Jeg ved det ikke helt. Der kunne selvfølgelig sagtens være en mob herinde, der er spawnet. Okay. Så tjek den sidste. Der er ingenting. Nice. Jeg kan godt lide de her mansions her, de har tilføjet. Jeg synes, det er en god ting. De er bare uhyggeligt svære at finde. Der er et eller andet der. Lad os tage det sidste. Hvad er det herinde? Endnu en farm. Nice. Jeg kommer ikke til at lotere for de der i hvert fald. Hvad er det her? Hallo? Jeg går rundt og op og ned og... ned og op. Det er en form for labyrint eller sådan noget. Med en kiste. Lad os lige se på den der. Den der kant, der er rundt om låsen der, eller håndtaget. Hvis den er rød eller sådan rødlig i stedet for brun, så er det en trap chest. Okay, der var den notch apple. Resten, det er skrald. Okay. Det var da mystisk. Det har jeg ikke set før. Jeg er nok bare ikke lidt grundigt nok. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der var klar, at den var her. Jeg var ikke. Lad os se, om vi kan komme ud. Men jeg tror faktisk, det var det. Når vi så begynder at rykke væggene ned og sådan noget, og fjerne nogle af alle de her ting efterhånden, så kan det være, at vi finder det der. Jeg ved, der er et hemmeligt rum et eller andet sted. Jeg ved bare ikke lige, hvor det er henne. Men nu har vi i hvert fald kunne få flyttet den her. Kan jeg sætte en fakkel der? Det kan jeg ikke, fordi der er de der. Okay. Og det vil være nat. Har jeg en seng med? Det har jeg simpelthen. Hvis jeg nu stiller den her over, så burde jeg være langt nok væk fra de der Johnny's, til jeg rent faktisk skal sove og sætte mit spawn. Og det er fedt, fordi det er træls at dø og komme hele vejen tilbage dertil. Så... jeg vil stoppe her. Oop. Vi skal også have lavet en trappe ned her på en eller anden måde, og det her, det er så vores nye område, vi bor i. Så skal vi have lavet alle mulige farme. Vi skulle kigge os om i de andre ting. Vi fandt også den der Aztec, eller Indie-pyramide, eller hvad det var for noget. Den skal vi også have kigget på. Men for nu vil jeg stoppe. Tak fordi du kiggede med. Så skal jeg til at pakke ud og sætte alle mine ting op. Så skal vi lave et storage room også. Et ordentligt storage room. Det må vi finde ud af på et andet tidspunkt. Men det var det fra i dag. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Pas på dig selv og andre, og så ses vi næste gang. Hej hej.